Nej! Det er sgu da nær glemt. Hvad er det? Tænkes, jeg har brændt dem af. Hvad mener du? Er det ikke nok, du lige har brændt mig af? Ved du hvad? Jeg havde en aftale med Finn og Ole. Vi skulle mødes på Café Michel. Hvorfor er det altid mig, der glemmer aftalerne? Bliv lidt. Vi kunne jo snakke lidt. Folk snakker for meget nu om dagen, du. Jeg har ikke tid. Har du ikke spejl? Bliv nu lidt. Nix. Pligterne kalder. Jeg har en lang dags nat forud. Men kan vi så ikke mødes i morgen? I morgen. Lad mig se. Min time manager. Beklager du. I morgen tennis. En fast aftale. Men hvornår kan vi så mødes? I morgen tennis. Overmorgen squash. Fredag party. Ved du hvad? Det kniber sgu lidt i den nærmeste fremtid, du. Nå, kan du have det? Du er tarvlig! Mig. Kan jeg måske gøre for, at du ikke fik noget ud af det her? Du tænker bare på dig selv. Mig? Har jeg måske ikke været her? Og er jeg ikke også den nærmeste til at tænke på mig selv? Du boller død dårligt. Du skal starte bare med bierne og blomsterne. Gud, gør de det også? Jamen helt ærligt, du. Det er da lidt svært at være kreativ med overtøj på, ikke? Det er da også svært for mig. Ha! Du kan sgu da bare prøve med p-piller eller spiral. Det er også ret meget sjovere, du. Nå, kan du have? Hvad var det forresten, du sagde, du hed? Thank you.
Det er jo ikke fordi, at jeg sådan normalt plejer at rejse mig op, og jeg er jo heller ikke den fødte taler. Men i dag er der jo en særlig anledning til, at man jo skal sige... Hvad han siger? På sådan en festdag, kan man vel kalde det, må en far vel sige... Hvad er han siger? Han siger ikke noget. Hvorfor siger han ikke noget? Prøv nu at tie stille. Linda. Det er ikke fordi, at jeg er... det har jeg sagt. Nå, når nu du i dag i kirken har sagt ja til at blive konfirmeret i kirken, så er det jo et tegn på, at du er ved at træde ind i de voksnes verden. Som man jo siger, det er et stort skridt, skal du vide, men du skal være klar over, at det accepterer mor og jeg fuldt ud. Nu er barndommens glade timer jo ved at rinde ud, og nu kalder jo så pligterne. Han siger? Han siger, nu kalder pligterne. Hvem kalder? Ikke nogen. Mor og jeg håber, at du vil genhukomme din barndom som en glad tid med mange lyse minder. Som for eksempel den... Ja, den gang, da du væltede onkel Svends øl ud over en sildemad. Ja, Egon. Og det var den gang, vi måtte køre dig hjem i en trillebør. Var det? Svend! Linda, kan du så huske den gang, da du startede vognen? Trykke på hurtet, da onkel Hans lå under den for at reparere et eller andet. Ja, der var det lige før, du tager livet af ham den gamle. Men nu gjorde konen det i stedet for! Det er da rigtigt. Jo, vi har jo her i vores familie mange minder om din barndom. Nu kommer jo så fremtiden, og du skal ikke tro, at det vil blive let. Du vil komme ud for mange skuffelser og sorger. Og du skal nu til at vælge ting. Ja, det har ikke undgået din mors og min opmærksomhed, at der er tilses visse herrer af det modsatte køn uden for Herlund. Men såvel din mor som undertegnet mener, at du har fået en opdragelse, så du kan beskytte dig imod at komme ud i noget snavs, ja. Fru Nissas hårfjerner, tag skridtet i morgen! Hvad? Den var da god! Hvor nåede vi til? Jo, her altså. Pas på dig selv, når drengene bliver for nærgående. Og vær klar over, at det glæder os, at du ved, hvad du vil. Om du så skulle gå hen og blive læge, ja, det kan man jo kun spå om i fremtiden. Men du skal vide, at vi her hjemme på Lykkevej vil blive meget stolte, hvis vi, altså mor og jeg, kunne fortælle, at vi havde en datter, der var blevet kirurg eller hjertetranslatør eller hvad sådan en nu hedder, ikke? Det er jo godt at sætte sig store mål i livet. Ja, Egon, og du har kun haft ét mål i hele dit liv, og det er den lokale butikker. Men den har der vist også ramt hver dag efter fyraften, hva' gamle? Vent, sig dog stille! Hvad de siger? De siger ikke noget! Her til sidst på falderæbet, som rosinen i pølsen, som man jo siger, havde jeg nær tænkt og sagt, at vi skulle afslutte med en sang, som og at vi selv har lavet. Jamen, hvad var det, han sagde? Og hvem vil så synge for? Nå, så starter jeg. 1, 2, 3, 4. Ja. Nu er vi sammen med Kristendag. Konfirmation, vi har lykkes og fest og flag. Lindas store dag, vi er i land i dag. Den kom sommer, der sikkert mange fri. Men så er det jo lykkedes så
Arme lange. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og så er det korte. Og så er det for de døve. Vent op, Ej ja, vi skal da en gang i den her fest. Jeg murer mig i hvert fald. Er der nogen flere ting rundt bedrene? AIDS. En sygdom, der skyldes smitte fra en anden person. Acquired. AIDS angriber immunsystemet, modstandskraften, der ellers beskytter os mod sygdom. Immune. Immunsystemet ødelægges, så flere former for smitte frit kan passere. Deficiency. Sygdommen AIDS viser sig på mange forskellige måder. Syndrome. Acquired, immune, deficiency, syndrome. Jeg skal bare sammen til en knallert. Fisk herhen, de smager. De gamle siger. Fisk! Jeg sagde fisk herhen, de smager. Jeg skal bare sammen. Det kan du gøre, når du bliver gammel. Så er der stedet, det er galt. Rød luk, tak. Hej, hej. Hej, Johnny. Hej. Hvad, kommer du ikke tilbage? Nej, aldrig du. Aldrig træft det bedre. Skal I med på pappers? Nej, du. Jeg er helt flad. Ja, det kan jeg sgu da godt se. Hvorfor kan du godt tage med? Jeg bliver sgu nødt til at gå hjem og slå de gamle for nogle kugler. Jeg ved sgu godt, hvordan du kunne tjene lidt ekstra. Nå, hvordan? Men jeg bider ikke noget kriminelt. Jeg har snakket én gang med politiet. Det er sgu ikke kriminelt, dog. Hvad, Johnny? Hvad var forresten det for et gammelt rav, du trak af med på hovedbanen i forgårs? Det ved jeg sgu ikke. Ej, du kunne da have været din far. Hold kæft. Jeg kender en pisse nem måde at tjene mange kugler på. Det tager ikke så lang tid. Ja. Og der er der. Tænk dem. Hvad skal du have, Johnny? Hvad med dig, Dennis? Nå, nej, du ryger ikke mere. Hvad var det, du sagde, Johnny? Jo, du ser, de der vesttyskere, de er helt vilde med unge fyre. Det tager også 5 minutter, så er der kugler i kassen. Ej, jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg egner mig. Til hvad, Brian? Nå, Dennis, du får lige til at snakke med her. Åh, vær nu lidt frisk, ikke? Vi må tage dig ind i eftermiddag, eller i aften. Kom nu. Ej, jeg visker ikke rigtigt. Helt ærligt, kan du ikke se det for dig? Vi laver et firma. Fuck my ass, brothers. Bøjet nede, mand. Og vi skal ikke betale skat af det, vel? Hvad for noget? Skal du ikke hjem, Dennis? Hej, da. Der er du. Sig mig, havde vi to egentlig ikke en aftale? Os? Hvornår? I går, Johnny. Vi skulle have været i biffen. 9,5 uge. Op. Jeg har sgu ikke tid. Overvej. En halv kylling og en citron. Så gerne en chicken og en lemon. Nej, tak. Værsgo. Tak. Jo, det var det, jeg kom fra. Det smadrer let. Vi går bare ind i omklædningsrummet, skifter bukser, nyt tøj, og så er det goodbye. Jamen, hvad så med de der hvide dimser der? De larmer da af helveste. Det så jeg selv her forleden dag. Ja, men du kunne for eksempel vælge noget uden dimser, selvom det begrænser udvalget en del. Jeg var inde i Istegade her i går. Det er for det meste kun gamle damer, der står i de butikker. Jeg stjal. Ej, Lunde hedder det vist.
par døde lækre trusser. Jeg har dem på nu. De er super frække. Er det de sorte? Nej, de er røde, men det er samme model. Ja, mand, du skulle da lige til at få fede vibrationer af. Hvad vil I se de andre? Jeg har dem i lommen. Jeg mener, når man nu er der, så kan man jo lige så godt forsyne sig, ikke? Nej, hvad er de lækre? Kim han ville blive helt vild, hvis han så dem. Med mig endelig, altså. Kender du ham endnu? Ej, kun en gang imellem. Der skal jo heller ikke rumme os på rullestenen, men der skal også være tid til Jan og Jesper. Ej, jeg holder mig nu til Nille. Gud, hvor længe har du efterhånden kendt ham? 33 dage, 8 timer og cirka 12 minutter. Hold kæft, så må vi jo snart tage på planlagt sølvbrylluppet. Jeg vil ikke finde mig så tidligt. Man skal sgu derud og opleve noget, når man er ung. Hvad vil I forresten se noget helt specielt? Noget til drenge? Det er bare for meget. Det er altså bare på værs. Gud, det er dig. Det er sjovt. Kan I ikke se det for jer? Jo, mig, de der og Kim i dem der. Det er bare pikant. Pikant? Jeg tror da kun, det var flødeost, der kunne være pikant. Ej, Kim han elsker fransk undertøj. For resten, det lyder godt. Pikant, ikke? Hvem skal vi forære de her til? Må jeg ikke lumpe dem til Kim? Nej, vi skal da bruge dem nu. Hvad med Dennis? Han er sgu så dum. Ah, mand. Han tror sgu da bare, det er en fingervand. Hvad så med Brian? Ej, han ved ikke noget om sådan noget. Hvad så med Johnny? Johnny skal have dem. Johnny? Johnny? 2 sekunder, høns. Kan ikke se, at jeg er ved at få noget på krogen? Hey, hvad er det? Hey, Johnny. Vicky har en gave til dig. Hvad er det? På en betingelse. Jeg lover ikke noget. Ah, kom nu. Vær lidt frisk, ikke? På en betingelse. Okay. Hvad er det? Gik nu rigtig godt på det. Du får 3 gæt. Det er perverst. Rykker, ej, det er sjovt. Hvad fanden er det? En cigarholder? Tja, du kunne også gerne en beskyttelsesdragt. Det er simpelthen for strengt, det er jo. Hvad bruger du nu, eller hvad? Rigtig mænd, Johnny. De har hår på brystet. Nå ja. Okay, jeg tager dem på, og jeg gør det sgu. På pappers i morgen. Så kan I jo bare komme ind. Alle sammen, ikke? Ja, stop lidt, Superman. Vi er 4, og Linda, Louise og de andre kommer også. Og ja, man har også andet at tænke på, ikke? Hej, hej. Hej. Nå, der kommer Lone og Mette nok igen. Du er nok begyndt at gå med perkerne, hva' Lone? Hvad rager det dig? Er de gode til det, eller hvad? Åh, hold kæft, Dennis. Du får lidt for dumt til at vide, hvad du taler om. Hvad, du er lipsisk. Det lyder godt til at sjov, når de gør det. Snæller du, snæller du. Hvor kan de snæller? Hold kæft, hvor er I bare dumme, mand. Nå, Brian, skulle du med eller hvad? Jeg bliver sgu nødt til at stikke nu. Ej, jeg gider ikke. Godt, så ses vi vel på pappers, ikke? Jo, jo. Kommer der andre fra klassen? Ej, Finn og Ole har snakket om det. Og Per, han kommer vist også. Hvad med nogle af tøserne? Ej, fedt der måske. Fedt! Jeg skal drikke mig hamrende lamme runder, og så kunne jeg godt trænge til noget rigtig kylling, ikke? Jo. Ej, du er arbejdsløs. Pas på dig ikke for en dårlig. Hvad for en dårlig? Med besætning tager alle storme med. Jeg har ikke brug for hjælp, jeg har altid kunnet selv. Jeg er min egen lykkesmed.
Hvor kommer AIDS fra? AIDS kommer fra den centrale del af Afrika, og meget tyder på, at sygdommen der viste sig allerede i 70'erne. Men først for nylig har man fundet ud af, at der hos de såkaldte grønne aber findes et virus, som minder om AIDS-viruset. Nogle forskere mener, at viruset, måske via abebid, er blevet overført til mennesket. Spredningen af AIDS menes selvfølgelig en rute fra det centrale Afrika til øerne i det karibiske hav. Specielt Zaire og Haiti har nære forbindelser. Haiti er et yndet rejsemål for amerikanske bøssekredse. Forbindelsen mellem amerikanske bøssekredse og europæiske gik hurtigt. Forbindelsen mellem disse to miljøer er intens. Han får sgu da billetten, og så far i kvartfinalen. Ha! Så skulle jeg have set mig. Jeg er til fodbold i søndag selvfølgelig. Første angreb imod højre, så lavede jeg en tunnel på to. En stikning til baglinjen. Læ, lige til Niels. Op i hullet, og så et klokkerent spark. Lige op i målhjørnet. Ved du hvad? Jeg tror rent faktisk, det bliver månedens mål i klubben. Det var bare ret fedt. Hej drenge! Hej John! Og skal være en pils? Ja, så byg da. Vi har boldvejser. 92. Far giver! Nå, hvad får du så tiden til at gå med? Fede forretninger. Kasse, siger jeg. Havde du ikke et job inde i byen som tagdækker? Jo, men jeg blev sgu lidt træt af det, du. Det er meget koldt om vinteren, ikke? Så, nu dækker jeg noget andet. Hvad mener du? Spring det over. Det vil du altid høre om. Kig med på pappers. Det skal vi vel alle sammen. Det bliver skide fedt. Hvad med de høns derovre? Duer det til noget? Jeg trænger til noget rigtigt. Det ved jeg sgu ikke. Gugga, du da så. Hende derovre er den strivede. Det er Linda. Du sagde sgu da til mig, at du var sammen med hende for et par uger siden, tror jeg da nok. Hvem, hende og mig? Ja, yeah, du sagde, at du gik ud. Der kunne du engang huske, hvad hun hed. Ja, jeg gik i klasse med hende. Nå ja, hende. Hun er ikke til en skid. Hun vil komme med gummi. Ja, hvem fanden kan du gøre det med overtøj på? Ikke mig. Så heller hun være. Hun er ikke til noget. Så er hun snærpet. Ja, jeg skulle da godt få fat på hende. Ej, nu må du lade være. Det kan alle sgu da. Jamen, jeg mener sådan, kom rigtig i seng med hende. Uden noget. Du kan du da ej. Så er der ved. Jeg holder en ramme på, at inden festen på Pappers,
så har jeg været kage med hende. Også uden noget. Stærk hømmel, hva'? Ja, hvad siger du, Per? Det er dig, der prøver at smage varen. Og nu, mine damer og herrer, nu stiller vi straks om til overseas betting bookingkontor i London. Hvad siger odds? 50-50? Ah, lad mig se. De får pengene fire gange igen, hvis det skulle lykkes. Den fantastiske tyr, Johnny Boy, at nedlægge bedårende Miss Linda. Jeg er med. Hvem slår? And now, ladies and gentlemen, så er det straks lukket for indsatser i dette århundredes vedmål. Vil det lykkes, Johnny Boy, at nedlægge dette unge fruetimmer uden noget? Det er bare ret fedt. Alt er okay. Verden er vor egen. Vi siger hey, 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 hey. We are all right on time. Vi har stor succes. Gule finder vi. Er hun lidt generet og virker lidt forkert. Små beskidte tricks. Ikke noget kompleks. Det er her, det sneer. Tag en hat og ben i slip. Sig noget rart. Oh, nips. Hun er smuk og syg og rart. Kom, kom og vis alt det, du har.
Michael er fem til mig. Jeg skal hjem. Jeg skal i skole i morgen. Og hvad? Klokken er kun 11. Men så skulle du se mine de gamle. De sidder garanteret og glor en eller anden dårlig video, mens de er ved at flippe ud over, at jeg ikke kommer hjem endnu. Okay, så lad os blive her. Snak lidt. Johnny, jeg skal hjem. Hold nu op. Er nu lidt frisk, ikke? Men jeg skal altså hjem. Det tager ikke så lang tid. Au, det gør da ondt at ligge her. Så skal du sgu være glad for, at du skal ligge så længe. Vent lidt. Bruger du ikke kondom? Det gider vi sgu ikke. Det er alt for besværligt. Men du skal bruge kondom. Det er mere sikkert. Bruger du p-piller? Nej. Der kan du bare se. Det er også for besværligt. Du skal bruge kondom. Hold kæft, mand. Man får ikke noget ud af det, vel? Det er som at spise karamel med papir på. Ja. Au, Johnny, det gør sgu ondt. Bare lidt til. Ja. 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 Nå, det var sgu da meget godt, ikke? Ja. Fik du det ud af det? Nej. Nå, det kommer nok, når du bliver lidt ældre. Følger du mig hjem nu? Hvor bor du henne? Bare lige derovre. Kun noget vejen. Her er
er over en kvart million døde. I 1979 var der 2 tilfælde af AIDS i Europa. I dag er over 6.000 smittede. I 1980 konstaterede man det første tilfælde af AIDS i Danmark. I dag er op mod 350 smittede. Heraf er cirka 100 i live endnu. I risikogrupperne er bøsser, biseksuelle mænd, trækkerdrenge og narkoprostituerede. Særligt foruroligende er, at i øjeblikket konstateres AIDS-offer også i almindelige parforhold. Igen i gang med dagens strikkeopskrifter. Er den ikke dejlig? Er jeg ikke lækker? Nej, hvor åndssvagt. Det er sgu da rigtigt. Jeg kan den tøj i hovedet. Hej, Johnny. Hej. Hej, Linda. Hvad laver du her? Skal du sådan til at gå her igen? Nej, jeg har bare taget en fridag. Nå, dreng. Hvem tror jeg så scorer i Kasper i går? Få at trække igen. Er det rigtigt? Nu bliver Per sur. Han hader at tabe. Det var Sam 7. Og hun gjorde næsten ikke modstand. Nå, lille Linda, du hygger dig nok. Hvad mener du? Man hører så meget. Ikke, lille Linda? Hvad skal vi have nu? Samtidsarrangering med fru Holm. Så tror jeg sgu, at jeg bliver helt så på hende. Du burde det nok huske mig, må den ikke? Hun er sgu så kedelig, når, så, når hun kommer ind og blomsterne ud. Fedt, mander. Hej, jeg hedder Marianne. Hej, Marianne. Fru Holm er syg. Ja. Tag det nu roligt. Det er ikke alvorligt. Jeg skal have jer i denne og i næste uge. Gider du at sætte dig ned på en stol? Hvem? Nej. Ja, dig. Ja, det er sgu da ikke til at se, hvem du glor på. Hvor er jeres protokol hen? Den ligger vist i skuffen, hvis fru Holm ikke har taget den med hjem. Det er til hvert tilfælde ikke mig. Nå, pyt med det. Jeg kan hurtigt lære jeres navn at kende. Kan du ikke også lige tage benet ned fra bordet? Hvad hedder du? Ole Fabian Nedergaard i Plum. Ja tak. Du må ikke også vide, hvad din far laver. Det hedder han sgu. Og du hedder? Smukke Peter. Og dig? Linda. Spørg om hun ikke vil have et rap. Hvad hedder du? Dennis Møller. Altid til tjeneste. Bare kald dig fede røv. Kæft, du går jo engang. Det er synd, Knæk, eller du kommer til skade. Så. Og du hedder? Gnalle. Dit rigtige navn. Hun bliver altså aldrig kaldt af Anne. Du skal selvfølgelig starte med at blive sur. Lotte Gnalle Hansen. Tilfreds? Ja, tak. Videre. Arnold Schwarzenegger! Prøv igen, Big Boy. Tror du, jeg kan sådan flere gange efter hinanden? Se mig engang, hvad hedder du? Du virker ret trættende. Altså, enten er det dit navn nu, eller også så skrider du udenfor. Vores slag. Johnny. Og du hedder? Mig?
Ja, dig. Mig? Kom nu med dit navn. Det hedder sgu mig, det er Stammedag. Jeg kunne ikke gøre for det, vel? Det hedder hun altså, sådan rigtigt. Godt. Så vil vi godt gå i gang. Dani, jeg hedder Dani. Og hvad med mig? Mig er der aldrig nogen, der tænker på. Hvad hedder du? Merle. Kan du ikke se det? Monroe. Hun mangler bare lidt hans output. Undskyld, vi kom til at springe dig over, Merle. Så kan vi vist godt gå i gang. Kan det nu betale sig? Ja. Har I et forslag til, hvad vi kan arbejde med de næste 6 timer? Brug jeres fantasi. Hvad med noget med dyr? Ja, den er god. En hest har 4 ben. Ind i hver hjørne. Så, nu ved jeg ikke, hvem en hest, vel? Så kan vi tage koen. Fed idé. Hvad med dig? Har du et forslag? Nej, mig. Jeg interesserer mig sgu da ikke for noget. Hvad med noget om mode? Ja. Alt til det samme. Fortæl lige, du har fået en ny bluse. Ja, den er ikke lækker. Er ikke dejlig? Må jeg ikke bede om at vælge fejlet? Stop dig, hjert! Nede med de fattige lande. Ja. Hvor er du været hen? Ja, til tandlægen, hvad ellers? Hej, Johnny. Hej, hej. Hvem fanden er hun? Ja, hvad siger du? Noget om perkerne. Perkerne? Så du. Det er sgu da nok, vi skal være naboer til dem, ikke? Hvad? Har du et forslag, der er bedre? Hvad med noget om, hvordan man får en dårlig? En dårlig? Ja tak, vi legner lige op en gang. Der er forslaget noget om moden. Noget om truet dyr. Hvem fanden har foreslået det? Racisme. Punier. Dennis. Og skal vi kalde det kønssygdom? Ved du noget om kønssygdom? Jeg kan da prøve at undersøge noget til næste gang. Det behøver du ikke. Jeg kender en. Du kan få et nummer. Alt der stemmer for en dårlig. Op med hænderne. Yeah. Lad os bare se. Nu har du noget at gå i gang med. Lad os se, hvad du duer til. Vi ses i morgen. I grænselandet der, hvor fantasi hører, der sættes en milepæl, som starter efter en storm. Som et barn, fri os fra barndommens garn. Vi går imod et land, vi lægger sten på sten. Vi bliver til kvinde og mand, den lige vej er sen. At vælge kan være ondt. Det store lotteri, her kan du tage, du kan give. Noget. Hvor er Louise henne?
Ja, hun er vel syg. Til tandlæge. Og hvad så med ham der, Arnold der? Han går og skulle da slet ikke. Eller det vil sige, han gik ud her en gang i foråret. Ej, det kunne jeg altså godt have sagt. Så jeg ikke behøver at spille min tid på ham. Nå. Jeg har lavet en lille smule om på det emne, vi talte om i går. Frem for at køre sygdomme, så synes jeg, vi skulle tale lidt om AIDS. Hvad for en dims? Har I haft om AIDS? AIDS, det skulle da kun for bøsser. Jeg er ikke bøse. Bare. Er der nogen, der ved, hvad AIDS er, og hvorfra viruset kommer? Ja, rager det også. Vi skal vel ikke have det? Det er kun for bøsser. Det er ulækkert. AIDS er et virus. Hvad der mere, du ville vide? Ja, hvorfra AIDS kommer? Afrika, vel? Nemlig. Hvad er der ved det virus, der gør AIDS til noget særligt? Kan du svare på det? Nej, mig. Dagen har ikke noget om det, rager mig. Vi ved jo ikke noget om det alligevel. Nej, vi ved ikke noget særligt om AIDS. Udover at hvis man er sårbar over for det virus, så sættes kroppens immunsystem ud af kraft. Imu, hvad for noget? Findes det også i biler? Hold kæft, hvor er du bare dum, Dennis. Nå, ved du hvad? Nu skal du høre en lille sandhed, jeg hører. Dennis! Vær stille. Nå, men jeg... Hvad er kroppens immunsystem? Ja, hvad siger du? Kroppens forsvar over for sygdommen. Hold kæft, hvor er det her kedeligt. Er det noget, vi skal høre om? Jamen, altså, AIDS kunne også ramme dig en dag. Hende? Aldrig. Hun skal sgu betale en fyr for det. Det har hun sgu da ikke brugt til. Hun skal have brugt det til tøj. Har I set min nye bluse? Ja, den er ikke lækker. Findes AIDS ikke også blandt heteroseksuelle? Hete, hvad for nogen? Jo, men kun hvis de gør det udenom. Hvordan kan man... Hold nu efter, ikke? Lad være så snart. Hvordan kan man udsætte sig for smitten? Kan man få AIDS ved at kysse? Du skal da ikke være bange, Dennis. Den slags sker da ikke for dig. Det griner af på søndagen. Dennis, vil du godt være stille? Ja, hvad siger du? Jeg tror ikke, man kan få det ved at kysse. Godt. Så langt, så godt. Men hvordan kan man så undgå AIDS? Hold nallerne fra sig selv, siger min far. Eller man kan prøve med kolde afvaskninger. Gå i kloster. Amen. Beskytte sig. Brug kondom. Ja. Ha, det bliver sgu da så kedeligt. Du har da aldrig prøvet det. Hverken med eller uden, mand. Jamen, der findes der vel også andre måder at gøre det på. Åh, sig frem, beret ytre. Hvor tror du, du skal have? Til tandlægen. Går jeg aldrig til tandlægen i frikvarterne her på skolen? Jeg er træet. Hvad, Peter? Havde du et forslag selv? Nej, men hvis du har en god idé, så giv mig den lige. Vi skal til fed fest på pappas jagten. Så husk endelig dit kondom, for en sikkerheds skyld. Så er det! Bommet du den, Danmark! Du kan lege i frikvartererne. Jeg vil ikke lege. Næh, jeg har mit skidt, eller hvad det nu hedder. Men hvad med dig, Linda? Har du sørget for din forsikring? Hold da kæft, mand. Kan jeg fange det her kedeligt? Altså, som I kan se på det udleverede ark, så er der altså nogle spørgsmål, som I skal besvare nu. Prøv nu at se, hvor langt I kan komme, inden det ringer. Hvad hvis jeg må spørge ved sengtid? Det er tilladt til noget mere at drikke. AIDS er en seksuel overført sygdom. Den smitter ikke ved almindelig berøring eller socialt samvær. Hos manden findes AIDS-viruset i blodet og sædvæsken, og hos kvinden i blodet og sekretet.
Hun har størst risiko for smitte, hvis hun har små indvendige rifter eller sår. Han har størst risiko, hvis skedesekretet trænger ind via de områder ved glans, hvor huden er mest tynd. Anal samleje er mest farligt for den modtagende part. Der findes ingen eksempler på, at AIDS-virus er overført ved kys. Lev livet. Undgå AIDS. Per, hvad blev du til med den kasse bajer? Har du ikke hørt det? Hvad? Kan du bevise noget? Ja, han er lidt rolig, ikke? Prøv at have en helt filmhold med. Hello, ladies and gentlemen, and welcome to my big rock show. I know why you have come here tonight. You have come here to see my very fine rock show, am I right? Then you had to say yes. Am I right? Yeah, yeah, that's something that's that lyder af noget. I'm going to present one of the most beautiful girls I know. They have big boobies and big bags. They are really German women, you know, the fat kind. Do you know what the difference between an flothorse, you know what a flothorse is? And a very German woman, you do know what that is? It's not so small, it's only 2 kilos. But I know all of you men here, something you want to see is the real big bag. Det er helt store knæk, ikke? Det er ikke alt set, ikke også? Har jeg klart i det? Det er helt store knæk. Er I klar til det? Det kommer der lige nu! Hvad? Der var jeg sgu ved at få en. Det var det rigtige surprise arrangement, det her, hva'? Okay. I will not let you wait any longer. So now they come directly from Germany. Schipine Sauerkraut. Lorelei Leberwurst und Katharina fra Kurfürstendamm. Folks are always putting me down, down, down. They said he came from the wrong side of town. They said he came from the wrong side of town. They told me he was bad, but I knew he was dead. That's why I fell for the leader of the pack. I had to tell my as he drove away on the rainy night, I begged him to go slow. And what he heard, I'll never know.
Testet? Til hvad? Ja, du ved, jeg har haft det der lille job inde i byen, ikke? Skal man op til prøve som tagdækker? Det er sgu da ikke det, vel? Jeg blev sgu da lidt bange der, da de begyndte at skrive om alt det der med AIDS. AIDS? Har du det? Nej, det ved jeg ikke. Man får ikke en skid at vide, vel? Jeg skal til en til, inde på hospitalet. De tager en hel masse blodprøver for at se, om man er positiv. Positiv? Hedder det det? Hvor mange har du været sammen med? Aner det ikke. 50? 50? 100? Hvem ved? Mest mænd. Mænd? Ja, for fanden. Det giver sgu da mest på kortest tid, ikke? Jeg vidste jo ikke, at... Jamen, hvor fanden skulle du også vide det fra? Det er jo noget lort. Hej, når det her gemmer jeg. Fedt sjov, var. Har jeg set lidt, og hun går eddermame til den. Men der er udsalg. Det er sgu da for let. Ja, som I så forleden, ikke? Bare man bruger sin overtagelsesævler, så går den bare lige hjem. Hvad? Har du tænkt på, at hun også kan være smittet? Smittet? Hvad snakker du om? Ej, Johnny, har du fået dig en dårlig? Ja, var det bare det? Jeg ved ikke, jeg vil jo godt være positiv. Bare på den her måde. Og hvad med Linda? Linda, hun er sgu da selv uden om det. Se en gang, hvor hun spiller op hele tiden. Først er Danny, så mig, og nu er det fedt. Ja, jeg skal sgu ikke have noget at klemme der. Det har du sgu da også prøvet. Det var sgu da før, at du gjorde din entré. Du skal heller ikke hænge med skuffen, vel? Det er jo ikke sikkert, at der er sket noget. Nej, lad os nu se for en aften ud af det. Okay, lad os det. Du kan sgu da sove, når du bliver gammel. Hov, hvad er det? Jeg hører min øresnaller der. Fed idé. Det bekræftes nu, at de gamle er i sommerhuset. Banen er klar. Er du alene hjemme? Ja, kan du ikke se det? Hvilke perspektiver. De har en fed vandsæk. Kan du ikke med hjemme og sejle op og ned og åbne farmen her? Fedt, jeg har ikke sagt nogen dum vandsæk. Sov og sov. Havde det kun heller ikke tænkt mig, hvis du sover. Ja, i hvert fald ikke hele tiden. Men jeg gider ikke, jeg vil hjem.
Kan jeg slet ikke friste dig? Ja, hov, der er jeg. Der er lysklampen og knald på kassetten. Så der er så lidt gas, Finn. Har du hørt det med Johnny? Jeg vidste ikke, han var bøse. Det er han da heller ikke. Det er da på den måde, han har fået det. Men der er ingen, der siger, han har det. Bare fordi han er på hospitalet blevet testet for det. De siger jo, at han tjener ret mange penge på det inde i byen, ikke? Men de siger så meget. Du har da også været sammen med Johnny. Har du ikke? Jeg gider ikke at snakke om. Du behøver ikke at følge mig hjem, for du er skide tarvelig. Tror du nok ikke, det er bedst? Det kunne være, at du mødte en eller anden, der kunne tænke sig at hygge sig med dig. Hvad fanden? Det vil du nok heller ikke have noget imod. Så er det godt, du! Lort! Find hasen. Det tjener. Fjernbetjeningen hen. Den skal jo ligge her, ikke? Nå, sej.
begrænsning, mand. Ja. Og så jeg kom til, og så over og hen og ja, og så den der, og så nej, mand. Så ser du efter. Ja, og så nej, slag, mand. Og så den der, og nej, mand. Og det. Hold da kæft, der blev der reddet godt gange, mand. Far, har du tid? Ja, du kører den på tid. Tre omgange. Far, over i skolen. Ja, ud og snak med din mor. Det kan hun tage sig af. Ikke det. Fint, så kan jeg måske få fred. Men far! Linda, hold nu kæft! Du kan jo se, jeg har travlt, ikke? Skrub ud og hent din bajer. Har du tid bagefter? Er du ikke kommet afsted? Nej, dommer mand! Så får du en førerhund! Ej, Linda. Hvad er det? Du ved da, jeg drikker hof, ikke? Jamen, de var på tilbud, Egon! Ja, jeg er sgu da ligeglad. Til en god boksekamp hører vel en hof, ikke? Man har vel lov til at være nationalfar en gang imellem, ikke? Ja, det smager ligesom vand ude i Køge Bugt, ikke? Far, har du læst om AIDS? Ej, Linda, nu må du tage dig sammen, ikke? Det her, det er jo ikke AIDS, vel? Det er boksning af højeste klasse, ikke? Prøv nu at se ham der, ikke? Det er et brød virkelig mand for. Vi snakker om AIDS i skolen. Hey, AIDS, det er noget, de andre får, ikke? Det er bøsser, og narkomaner, og narkoluder, og ja, sådan nogen, ikke? Ja, det kommer af en dårlig barndom at drikke has og sådan noget. Det er da ikke sikkert. Jo, det er. Der er nogen, der siger Johnny. Johnny! Nævn ikke det navn her en gang til. Det var ham, der joggede rundt med sine store, møgbeskidte læderstøtter i mit stavlerbed. Jamen, der er nogen, der siger Johnny har... Nævn ikke det navn, sagde jeg. Har hvad? AIDS! Ej, du bliver ved. Jamen, jeg har! Ja, det har din mor sgu da også som sidder, ikke? Jeg kunne da snakke med hende, ikke? Det kan hun da tage sig af, ikke? Jeg mener, jeg kender jo ikke noget til det fra mig selv, vel? Maden er færdig, vi skal spise! Er der sovs til, som mor lavede? Du skal nok få den sovs, som din mor lavede den. Som mor bliver det nok aldrig. Der er noget, jeg gerne vil snakke med jer. Spis nu noget, Linda. Du ved det med Johnny. Han kommer ikke ind her igen. Det kan jeg godt sige dig. For det glemmer jeg aldrig. Det er ikke det. Det er... Jeg har været sammen med Johnny. Du har... Hvad har du? Med ham? Den... Charlatan? Det må du jo ikke, den slags. Ja, det har jeg sagt til dig så tit, ikke? Hvorfor fortæller du det, Linda? Ej, hold nu kæft, Karen. Du fatter jo ikke en skid. Tøsen sidder her og fortæller, at hun har været sammen med Johnny. Det siger du om dem. Det finder mig ikke i. Jeg kører over og snakker med hans far. Han har ingen. Nene, det tænkte jeg sgu nok. Skilsmissebarn er han også. Og så har han forført dig. Nå, jamen du gjorde vel modstand, ikke? Ja. Ja, unge piger kan jo snart ikke få lov til at gå på gaden mere sådan læderjakker og fremmedarbejder. Jamen stop så! I forstår ikke en skid! I sætter bare med jeres brug, så også klar vi, jeg tror bare køre en god hjælp! Linda, sæt dig ned og spis din mad. Det skal jeg sgu nok klare. Hvor skal du have? Hvad siger du? Forvirrer mig ikke med kendskærninger. Min mening er rockelig, og kan du så gå op på din værts og passe din skole og lad din lægge sig op, fatter Olle! Mega tyster næppe, så ved man hende noget! Bestemmer. Jeg har givet mine børn en ordentlig opdragelse. Linda skal ikke rende rundt og tænke sig som... Ja, jeg ved sgu ikke hvad. Det skal om Johnny få lov til at betale for skal. Jeg skal nok sørge for. I er fandme umulig. For hvem? Vi skal stå vagt om den danske familie. Vi står sammen, og vi viser vilje. Gå nu til kamp, for det der er dansk. Og sin
bedste forvalg på alt det, jeg vil se. Hvor kan man ønske sig ret meget mere? At snakke sammen med blot komplicere. At snakke sammen med blot komplicere. Familien er vores trofaste kerne, og i familien skød vil vi værne. Om vores unge, der nu vokser op, som gerne skulle have eksamen og job. Vi danske får et par børn, der er søde. De skal stræbe og helst ikke blive røde. Vi mener selv, at vi er de perfekte. Især det med os, der er ægte. Især det med os, der er ægte. Vi støtter alle, der gør det normale. Er ligesom os, og som kan betale. Vi vil have fasthed og en, der tør regere. Vi skal ikke eksperimentere. Vi ønsker frihed til selv at bestemme. Taberne kan man lige så godt glemme. Hvordan skulle jeg kunne give andre en hånd, når jeg selv er i snærende bånd? Når jeg selv er i snærende bånd. Vi står sammen, og vi viser vilje. Gå nu til kamp for det, der er dansk. Og sig nej til alt udenlands. Vi skal stå vagt om den danske familie. Vi står sammen, og vi viser vilje. Gå nu til kamp for det, der er dansk. Og sig nej til alt udenlands. Vi skal stå vagt om den danske familie. Hvad er det, du har gjort, Linda?
til denne sang, før du går i gang. Sex er sødt, sex er sjovt, gør det blidt og blødt og bliv ikke stødt, hvis det hele er en lille smule flot. Sex er godt, sex er sundt, sex er med til at få det hele til at køre rundt. Tag nu chancen bare på med duden. Smil, kroppe så mild, du siger aldrig stop. Følges med ham hjem, små diskrete kæm, finde nøglen til en dør. Bryde vanens magt i den hele akt, vis nu at du tør. Sex er sødt, sex er sjov, gør det blidt og blødt og bliv ikke stødt, hvis det hele er en lille smule. Sex er godt, sex er sund, sex er med til at få det hele til at køre rundt. Tag nu chancen bare på med duden. Danmark, Danmark. Gør det blidt og blødt og bliv ikke stødt, hvis det hele er en lille smule flot. Sex er godt, sex er sund, sex er med til at få det hele til at køre rundt. Tag nu chancen bare.